Det er en rigtig OB-spiller. Hvem vil give dig medaljer, ved du det? Ja. Nej, jeg er 5. 5? Oh, det vil han lige gøre. I må gerne komme alle sammen, hvis der er på én gang. Det sker der ikke noget med. Bare nu skal jeg lige rykke. Adam. Ja, det vil jeg godt, men kun én gang. Prøv at spørge, hvad han hedder. Han hedder Rasmus. Jeg kender også, at det hedder Rasmus. Gør du det? Vi er på en træ. Jeg kan godt lide Benjamin. Skal ind på rækken, så godt. Står det? Ja, det gør jeg. Har du skåret mål i dag? Jeg har skåret 200. Kan I se 100 kunder? Simpelthen. Det var ikke ret meget. Okay, jeg har kun skåret 4. 2, 2, 2.